Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her YouTube-video. Jeg tog bare lige min bil til stikkontakt. Jeg skal i Legoland i dag. Og jeg skal være sammen med en ude i Legoland. Hun hedder også Laura, så swag. Whatever. Men i hvert fald, så glæder jeg mig rigtig meget til at se hende. Vi kører ikke sammen derud, fordi at hendes forældre tager hende med derud, og så tager mine forældre mig med derud, fordi at det er sådan lige en god måde på at se hinanden på, ikke også? Swag. Eller hvad med at sige swag, okay? Så det er klasse. Og, men ja, vi skal ikke bare i Legoland, og ja, der er sket noget med min øjenbryn. I know. Det er ikke samme hårfarve. Det er ikke samme farve, som mit hår har, og det er simpelthen fordi, at jeg har farvet dem op. Og så har jeg bare prøvet helt med mascara på, og så har jeg fået sådan noget. Ja. Okay, det er lige meget. Men ja, så vi ses egentlig bare, når jeg sådan er kommet ud til Legoland, fordi at så, ja, det giver god mening, at jeg selv skal til Legoland, ikke? Men ja, vi ses egentlig bare, når jeg kommer derud, og Laura, hun også er der, så hej! Hej alle sammen, og ja, hjertelig velkommen tilbage. Så er Laura her, og vi skal op i spøgelseshuset, men vi kan ikke rigtig finde vej derop. Vi er sådan lidt billeder. Okay, men i hvert fald, nu er Laura i hvert fald kommet, og så skal vi lige bare på noget forlystelse. Og når vi så er op i spøgelseshuset, ja, så vender vi lige tilbage. Eller ja, vi ses egentlig bare, når vi er kommet ind i spøgelseshuset. Hej! Alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage igen. Vi skal til op på den der Polar Express, og vi kan ikke rigtig finde vej, så det er lidt og Laura, hun går lige derom. Men ja, og så har vi faktisk også fundet nogle mega lækre fyre her. Ej, det var bare sådan overhovedet ikke irrelevant. Bare lige glemme det der, ikke også? Men ja, vi skal lige bare klar Polar Expressen. Så ja, vi ses bare, når vi er kommet over til Polar Expressen. Hej igen alle sammen, vi har lige ændret planer, vi vil gerne prøve den derovre. Jeg ved ikke, om I kan se den, men det er i hvert fald den der ting, der er derovre. Og det vil vi gerne prøve, så vi tager Polaren bagefter. Fordi jeg vil gerne prøve den der, lige 100. Så vi prøver lige den der først, og så ses vi egentlig bare senere. Det var sådan en handicap. Jeg kan ikke engang nu. Jeg kommer op og tager spidsen. Hvad? Jeg kommer op og tager spidsen. Det kan jeg. Ej, det kunne jeg ikke på den anden, der så sådan lidt. Jeg kigger. Oh my god. Okay, jeg kommer til at skrige sygt meget. Swag. Hej, Laura. Okay. Vi kommer til at se hinanden herude. Ja. Okay, lige nu, lige hurtigt opdate. Lige nu så sidder vi, jeg ved ikke, om I kan høre mig så godt. Lige nu så sidder vi i den der robotarm. Og den har vi prøvet 2 gange, men nu valgte vi så lige at prøve en gang mere. Fordi at hvor den er lidt vildere. Ja. Jesus Christ. Det er altså. Det er ikke god. Okay. Oh my god. Ja, okay. Det var ikke så slemt. Det var fantastisk. Det var mega grineren. Vi skreg ikke, fordi vi ikke er sådan nogle mega tidspiger. Så står de bare griner. Han er bare sådan lidt iskold.
Hej sammen, og hjertelig velkommen tilbage. Det var lidt af en oplevelse, vi havde, og der går nogen lige bag os. Og det er også nogen, vi er sammen med. De går sådan lidt der. Men ja, den var rigtig grineren, og så tænker vi egentlig bare, at ja, vi vloggede ikke lige ved den anden, fordi den prøvede vi ikke alligevel, fordi det var alt for lang kø, det gad vi ikke stå kø til. Gik vi over til robotarmene, og ja. Og så da jeg så filmer inde i den, så hvad det der hedder, så spørger han mand, er det nu, man skal filme? Eller er det nu, man skal filme? Er det nu, man skal filme på YouTube? Så det var sådan lidt, det gør du da bare. Og så det var sådan lidt akavet, fordi jeg begyndte bare at spørge, og så kom bare sådan, er det nu, man skal filme på YouTube? Akavet. Men ja, vi ses lige bare, når vi sådan har fundet et eller andet, vi købe, eller et eller andet, vi skal spise, eller et eller andet. Men ja. Hej sammen, og hjertelig velkommen tilbage igen. Klokken er ved at være, er den ikke ved at være? Ved at være 5? Den er 5, er den ikke? Den er 15 over 5. Kvart 5. Okay. 10:05. Den er 10:05 nu, og vi har været her lige siden klokken 1. I think one more, but I'm not sure. Og nu har vi har ikke prøvet så mange ting egentlig. Vi har egentlig bare prøvet de der robotarme, og så har vi prøvet spøgelseshuset. Med mange ting. Laura? Nej, hvor er du der? Okay. Vi har prøvet robotarmene, vi har prøvet spøgelseshuset, hvad har vi mere prøvet? Vi har ikke prøvet andet. Jo, den der robotarm. Nej, det der med Atlantis, det er ikke rigtig ting jo. Og nu skal vi over prøve den ting, vi snakkede om før, og så skal vi over på Polarispressen. Og jeg er ikke så god til at huske ting nu, men yes. Der er sygt mange mennesker herude. Okay, der er sygt mange mennesker herude, og det er ikke så fedt at være herude lige nu. Polarispressen er der 40 minutter, og ja, der står ikke rigtig med robotter, men det er hurtigt. 10 minutter til et kvarter, så lang tid tager det nok ved, at nej, det tager 5 minutter, fordi man skal også lige lave den, og så skal man stå i kø, det tager 5 minutter nok også. Så det tager 10 minutter sådan. Ej, det får jeg ikke fandme af. Ja, det kan vi godt. Skal vi gå over på robotarmene igen? Okay, nu går vi over på robotarmene igen. Yes. Men så ses vi lige bare, når vi er over i robotarmene. Og ja, så kan jeg lige vise jer, hvordan vi lige sådan laver det. Vi har allerede været over, og det kan I også. Det er der også et klip af, som kommer ind her. Så yes, vi ses, når vi er over i robotarmene, og så kan I se, hvordan vi laver vores ting endnu. Oh my gosh. Okay. Nej, det var ikke den, vi skulle til. Den der. Sådan. Vi er små børn nu, Laura. Ja. Okay, så tager vi toeren. Okay, så tager vi. Hvad var det, vi så sidst? Vi tog nummer 16. Den der. Men lidt, og så skal vi have... Jeg trykker bare. Vent. Og så skal vi lige se en gang. Ja, på det vent. Skal vi se den her? Er vi over på den der side? Den der. Den er kedelig. Okay, vi tager det bare. Ding. Godt, så går vi. That's what perfect. Nu skal vi bare over og prøve den, og ja, det bliver meget mega fedt. Vi har allerede været i gang med at prøve det gange. Jeg tror ikke, vi har været inde og prøvet det rigtig mange gange. Jeg ved ikke, om vi kunne før, men ja, køen er derovre, og nu skal vi lige bare over i køen. Så vi ses bare, når vi er kommet ud for alt det her. Fuck. Hej. Hej sammen, og hjertelig velkommen tilbage. Klokken er ved at være, klokken er 10:30 nu. Ja, jeg ligger egentlig bare og ser sådan noget, med sådan nogle lifehacks og sådan noget. Ja. Hey guys, it's Wingy. Welcome back to my channel. Ups. Men ja, Laura hun er taget hjem, og jeg skal bare ligge og se det her, og så regner jeg med at bare gå i seng, og ja, så det var enden for den her vlog. Så ja, tusind tak fordi I så med i den her YouTube-video. Husk like, subscribe og kommentere. Det vil gøre mig sygt kommentere. Det vil gøre mig sygt glad. Og ja, så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Så ja, hej.